Velkommen til Follow a Farmer. Jeg hedder Jens Martin Bramsen, og det er godt nok et landmandsprogram det her. Men her i eftermiddag, der får jeg besøg af min erfagruppe, og Søren Severin kommer fra BSF. Så jeg er i fuld gang med at lave kage, så jeg er lige lidt forvirret. Men lige om lidt, så fortæller jeg om, hvordan det står til i marken. Jeg skal lige røre den her vinylkrem for den tykner. Nå, men mens vaniljekrem lige sætter sig lidt i køleskabet, så kan jeg fortælle lidt om, hvor vi er henad. Altså, vi er i starten af maj. Det er den 9. maj, og jamen, det vokser bare derudad. Vi har fået vand, alting er blevet sået. Spinaten er ikke kommet op endnu, den er sået sådan lidt senere end det andet. For at vi ligesom havde et varmt såbed, så den bare sprang derudad. Det håber vi, den kommer op snart, håber jeg. Den er blevet sprøjtet med jordmiddel. Lidt forsigtigt, fordi det skulle give meget regn, så derfor undlod jeg at sprøjte den alt for hårdt, så nu får vi se, hvordan det virker. Ellers så er det jo sprøjtesæsonen, der står for døren. Så her i eftermiddag, der kommer min erfagruppe, og så skal vi snakke om de forskellige behandlinger, der venter derude. Og så kommer Jesper Ullnitz også fra Jara, så ham skal vi snakke lidt omkring den optimale gødningsstrategi, både sådan i forhold til fordeling, det vil jeg også lige snakke om med Søren Severin, som jo også kommer fra BSF, og så skal vi også snakke om, hvad er det optimale endniveau i de forskellige marker. Jeg har sådan nogle 0-parceller, så har han også sådan en endtester med, så vi ligesom kan fastlægge det rigtige gødningsbehov. Velkommen til. Tak skal du have. Vi er gået herud til sprøjten og skal snakke lidt om årets forsøg, og sidste år der lavede jeg lidt med vækstregulering, men altså sidste år var bare ikke årets vækstregulering, så det var ikke rigtig noget at se. Men Søren har taget nogle biostimulanter med, som jeg så skal køre forsøg med, sådan noget med hver anden sprøjtespor, og så må vi se, hvordan det ser ud til høst. Men Søren, hvorfor snakker vi alle sammen om biostimulanter? Jeg vil sige, at vi har optimeret bedrifterne på de fleste parametre, hvordan vi skal dyrke dem, gøde dem og valg af sorter. Det vi kan optimere lidt mere på måske, det er, hvis vi har lidt mere udfordrende sæsoner, der kan man forsøge sig lidt frem med de her biostimulanter, der skulle gøre planterne mere robuste over for tørre forhold, over for varme forhold og generelt stress. Så det er spændende at teste her hos Jens Martin også. Så tester vi også noget naturlig kvælstofbesættende bakteriekultur, som skal kunne fiksere kvælstof fra luften. Og hvis der er lidt mangel på kvælstof derude, og de fikserer det kvælstof, jamen så får vi også et fint udslag her. Og det vil vi også teste med hjælp af nogle klorofylmåler, så kan vi se om hvor meget de giver. Ja. Altså det er jo svært at sige på nuværende tidspunkt, om det ligesom bliver året, hvor vi får noget for det her, men altså det er i hvert fald sjovt at lege med, og det er altid sjovt at lave nogle forsøg og se, om der er nogle effekter og måle og se ud i marken. Så det skal nok blive interessant. Men jeg vil så sige generelt i forhold til det med at prime planterne i forhold til stress, så skal det gøres inden stressen er der. Så det er jo faktisk noget, vi sprøjter ud nu her. Og så er det jo, hvad sæsonen brænder her de næste 2,5 måneder. Ja. Som I kan se, så er erfagruppen allerede kommet. Jeg skulle bare lige huske at have kameraet med. Vi starter altid med lige at tage en rundtur i marken, og så hjem til kaffebordet. Det er jo Sølleland, så derfor det der med kage, det er jo vigtigt. Men først tager vi lige en tur i marken, så det kommer I med på. Nu er vi lige kommet op i hvedemarken her og kigger på 0-parcellen, og Jesper han har lige været over måle, hvor meget gødning der er blevet frigivet i den her 0-parcel her. Og så kan vi ligesom regne ud på den måde, hvad er det optimale, og så er det jo så det spændende, eller det tricky er jo, hvor meget den græsmåtte, det her det er efter almindelig rejgræs, så hvor meget der ligesom bliver frigivet i løbet af sommeren. Problemet her nu, det er altså, at de der svampmidler, de er jo ikke bedre end som så. Så vi har omkring 14 dages beskyttelse. Og vi er under ingen omstændigheder færdige med at blomstre her om ugen, hvis I har kørt i sidste uge. Jeg er klar fortaler for 2. Det bliver bare ikke flottere. Det står bare fuldstændig i fuld blomst. Det er fantastisk. Og vi står og snakker om, at vi skal nok ud og sprøjte 2 gange. Vi har allerede sprøjtet 1 gang, de fleste af os.
Og det bliver en meget lang blomstring i år, fordi fremstillingen var så uens, så derfor er der mange sideskud, som ligesom er bagefter. Så vi bliver nok nødt til at køre 2 gange. Så kører det her for gruppen hjem. Jeg fik ros for min kage, så det var godt nok. Og markerne, de stod også fornuftige, synes jeg, og det synes de også. Men der er jo selvfølgelig en masse ting, vi skal i gang med. Vi snakkede jo om, hvor meget gødning hvedemarkerne skulle have. Og det skal jeg så lige regne lidt på, hvordan det ledes. Og så er der jo mange sprøjtninger, der ligger for døren. Både i forhold til vægtregulering af rækkegræs og septoria i hvede og så videre, så videre. Så ja, vi håber snart på noget stille vejr, så vi kan komme ud og køre igen. Så, men jeg tror, det var det for i dag. Kan I have det godt?